Vi har ikke sådan en rigtig affaldssortering her. Det eneste vi gør, det er, at vi har en container, der står derinde, den længste nede. Den er kun til pap. Vi har en til papir, men den er ikke i brug. Den står nede i det bærste skur, der helt om på den anden side af bordet. Ved du så, hvor affaldet bliver kørt hen? Jeg går ud fra, at det bliver kørt på Avedøreværket. Det der almindelige affald. Jeg ved ikke, hvor pappet bliver kørt ind, for eksempel. Okay, så stil den nummer 3 spørgsmål. Hvad griner du af? Mikrofon. Tirana og Arden Calling. Ja, fordi er skraldet ulækkert? Om skraldet er ulækkert? Ja. Nej, men det er kedeligt at gå og arbejde med. Hvad så med? For lidt. Hvor meget får du? For lidt. Jamen, hvor meget han vil ikke sige det. Det er ikke sådan noget, man går rundt og siger. For lidt. Og det er klar meget. Endelig en, der er lidt svig. Så tag min, fordi ellers står der mere på min. Det er første gang. Ja, okay. Det er første Tak. gang, Velbekomme.